Altså, nu har jeg gået og sagt til pigerne, at de kun har ét skud i bøssen. Så vi må ikke fuck dem. Der er gigantisk pres. Hvis jeg siger, det ikke var godt, så ved jeg ikke. Så præcis ikke, hvad jeg gør mig selv. Værsgo! Jamen, jeg hedder Signe, og jeg spiller Vera. Og jeg hedder Ella, og jeg spiller Clara. I det her afsnit, der presser Vera ligesom hele vandgruppen til, at vi skal bryde ind i en svømmehal. Og så skal vi bare hoppe i, og så skal vi bare lave rave derinde. Altså, nu har jeg gået og sagt til pigerne, at de kun har ét skud i bøssen. Altså, de skal hoppe i, fordi vi har kun det tøj, vi har. Så vi kan kun tage den én gang. Så vi må ikke fuck det op. Jamen, vi har et problem, og det er, at du holder dig for næsen. Det gør jeg jo ikke nu. Nej, det har jeg set, at du har tænkt dig at gøre. Det gør du normalt, ikke? Du gør sådan her. Ja, fordi ellers kommer der vand op i min næse. Ja, det duer jo ikke i dag. Nej, det ser ikke sejt ud. Når nu man har en superskurk igennem 18 afsted, og hun så hopper i sådan her til sidst. Der er gigantisk pres. Men jeg gør mit bedste. Et skud i bøssen. One time to shine. Ja. Men man kan også sige, at du også har haft 10 uger til at forberede dig. Og hvorfor er det, man ikke bare køber 2 sæt tøj? Det er fandme også et godt spørgsmål, faktisk. Det kan jeg ikke svare på. Det skulle vi bare have gjort. Ja. Det tror du da? Fucking skub mig i. Det kan jeg finde på. Og så tager du hænderne ned. Lover. Okay. Godt. Tror du, der er et bibber derovre, end... Så vi har undervandsfotografer under vand, vi har fotografer op på land. Så har vi lydmænd, der prøver at følge med. 2 styks med 2 forskellige af de der boomstinger, man altid ser på filmen. I hver sin ende af svømmehallen. Og så har vi 10 unge deroppe nu, som alle sammen har mikrofoner på, der er meget dyre. Vi skal huske at tage af, inden de hopper i vandet. Det værste, der kan ske, er faktisk også, at nogen kommer til at råbe hjælp. Det er alvor, hvis først det sker. Så det skal forhåbentlig kun være, hvis det er virkelig en nødsituation. Og så må vi bare håbe, dem der ser det, synes det er lige så fedt, som det var det, der stod i et manuskript. Ja, hvis han siger, det ikke var godt, så ved jeg ikke. Så præcis ikke, hvad jeg gør mig selv. En chance. Ja, en chance. Og det er det nu? Ja, det er nu. Er I klar, piger? Money shotet. Værsgo! Svøm ned under vandet og tag jakken af. Dyk ned under vandet og tag jakken af. Jamen, altså, de lå helt forkert i vandet. Men det kan være så fedt ud. Jeg føler bare slet ikke, det er så sejt ud. Må vi ikke se det, der er halve på den her? Det var bagom svømmehalsscenen på Er Du På, og det var en rimelig crazy dag. Og hvis vi ser hele afsnittet, så kan jeg altså bare klikke lige her. Ja. Vil I med til fest? Jeg hedder Vera. Fest? Der er ikke nogen, der gider med til din fest, når du har fucket så meget op, som jeg har. Nu tager sammen! Så fjerner du dem, der står i vejen, for at du kan blive populær igen.